Start med at se dig omkring i det rum, du befinder dig i lige nu. Bare lige scan rummet, du er i, og find dig godt til rette. Fortæl din partner eller din ven eller din kollega, at du ikke skal forstyrres. Gør det, der skal til for at undgå enhver form for forstyrrelse i det næste kvarter. Sæt dig godt til rette på gulvet eller på en stol. Og sørg for, at din rygsøjle er lodret og strukket behageligt ud, og at du er afslappet i kroppen med begge hænder hvilende på lår eller knæ. Og lad dine øjne være lukket under hele meditationen. Du er klar. Og du har allerede taget det første skridt tættere på dig selv. Og dybere ind i dig selv. Tag en dyb indånding og pust langsomt ud. Nu er du her. Synk ind i dig selv. Der findes ikke noget andet end din oplevelse lige nu og altid. Der er kun dig. Lad nu din opmærksomhed og din bevidsthed centrere sig lige i midten af dit bryst. I dit hjerte. I dig. Det er her, du er. Det er her, du bor. Det er her, du kontakter den, du er. Den sande dig. Din smukke, skinnende glød. Langsomt overgiv dig til kun at mærke dit hjerte. Du har ikke brug for at mærke andet end hjertet. Lige nu og altid. Du er i centrum, i midten af brystet. I dig selv, i et uendeligt univers. Du er i centrum, i dig selv, i dit hjerte. Midt i uendeligheden. Det er her, du skal være. Og det er kun her, du kan være. Mærk din hjertebanken. Hvis ikke du mærker den, så mærk din brystkasse, som bevæger sig i takt med dit åndedræt. Forestil dig, at du bevæger dig dybere og dybere ind i hjertet. Forestil dig, at du svæver let ind i hjertet, og samtidig kommer du dybere og dybere.
dybere ind i hjertet. Hvis du opdager, at du er forsvundet væk i tanken, så bevæg dig forsigtigt tilbage i midten af brystet og hjertet igen. Hver gang du hører lyden, går du dybere. Tillad dig selv at gå dybere. Gå ind i hjertet. Gå ind i hjertet. Gå ind i hjertet. Lad enhver fornemmelse, enhver vibration i hjerteområdet bringe dig dybere. Hver gang du hører lyden, aktiverer du igen dit hjerte og bevæger dig dybere. Gå ind i hjertet. Gå ind i hjertet. Gå ind i hjertet. Gå ind i hjertet. Fornemmelsen af dit hjerte vokser. Tillad alle fornemmelser og vibrationer at være til stede. Og
bring hele tiden dig selv tilbage i hjertet. Mærk hjertet. Gå ind i hjertet. Igen. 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 Gå ind i hjertet. Gå ind i hjertet. Gå ind i hjertet. Lad lyden og tonerne guide dig. Bliv i dit hjerte. Bliv i dit hjerte. Gå ind i hjertet. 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 Mærk din tilstand lige nu, og lad den være, som den er. Og tillad dig selv langsomt at slippe den og vende tilbage til din fysiske krop. Bevæg forsigtigt din tær, og bevæg dine fingre. Og åbn langsomt dine øjne, når du er klar til det. Du er nu tilbage. Og til stede. Og du kan vende tilbage til de her fornemmelser, fra meditationen, fornemmelsen af dit hjerte i din hverdag, og derved genaktivere meditationen
og kontakten til dig selv. Du kan for eksempel lukke dine øjne og fokusere hjertet i 5-10 sekunder under opvasken, eller når du handler ind, når du står i kø. Et kort break på arbejde, eller inden du træder ud af en dør, måske din hoveddør. Og tag den meditationen med dig i din hverdag og ind i dit liv. Og du kan på den måde bære den rundt sammen med dig. Gentag den her meditation så meget, som du har lyst til. Og du kan også gøre det flere gange om dagen, hvis du vil. Jeg hedder Lasse Martinussen, og jeg er healer. Jeg har min egen klinik, mit eget space, som hedder OK Heal Me. Og jeg har derudover skrevet, og jeg har også komponeret og indspillet den her meditation. Tak.